Og her står vi så på den meget, meget øde sportsplads. Rebecca, nogle kommentarer? Ingen kommentar fra Rebecca. Og vi kigger rundt omkring. Vent, der kommer noget. Og så er vi ved den meget, meget smukke boldplads. Jeg vil ikke slås. Nej! Og vi derovre i det hus bor der så en luder. Men det siger vi så ikke lige til nogen. Skal jeg slås? Så zoomer vi ind. Der bor der faktisk en luder. Og det er ikke en, vi bare kalder luder. Det er en, der rent faktisk er en luder. Og vi har lige set en person gå derind. Vi ved desværre ikke, hvem det er. Men vi finder sikkert ud af, at det er en eller anden dag. Ja. Så. Nå, vil du slås eller? Nej, faktisk ikke. Skal du slås? Nej. Skal du slås? Nej! Nå, jeg gider faktisk bare heller ikke mere, så... Nej, det gider jeg faktisk heller ikke. Nå, skrid det der. Ja, gå din vej, mand. Og du kæft, mand. Du ved ikke, at jeg stadig optager, ikke? Jeg ved, hvor du bor. Jeg ved også, hvor du bor. Præsteunge. Og din bror. En kurve. Og I gætter aldrig, hvor vi er nu. Vi står på en byggegrund, der står øde i hvor mange år? I cirka 7 år. Og de skrev for 7 år siden, at de ville bygge noget nyt, men det er ikke rigtig sket endnu. Og vi bevæger os over til en sø. Og der er søen. Og der svømmer nogle gange ender, men enderne ville desværre ikke interviews i dag. Ænderne bliver forgiftet. De er blevet indlagt med forgiftning. De er blevet indlagt med forgiftning, har jeg lige fået at vide af min meget pålidelige rådgiver. Så derfor de kunne desværre ikke deltage i dagens interview. Så, og der ligger en pude derovre, så vi kan zoome ind på den. Der var den jo. Det bedste. Ja, det er faste. Der ligger en pude. Jeg synes, det er simpelthen for dårligt. Den har enderne spist, og så er de blevet forgiftet. Men og det der program, det der byggesjuskerne på ja. Det her, det er desværre noget byggesjusk. Og ja, det må vi godt nok sige. Og vi siger tak for i dag.